Ej, Per, nu kommer våd mellem benene. Nå, nu bliver den censureret på YouTube. Det gør han da. Sådan, det er bare. Min røv for sigt. Kasper. Det er bare vand. Tager du den sidste op? Ja. Alle gode gange 3. Det var der regnede, at skulle være det brug. Ja. Det bliver værre i det. Jeg tror også vand vil være det. Hold balladen. Så bliver fast på den anden springer nu. Vi skal ramme det hjul der, for det er vi tæt på. Det vidste jeg godt. Det er derfor, du bliver bange, eller hvad? Hvad glemte du? Yes! Au! Tak. Sluk. Nej! Det synes jeg faktisk ikke var fair, det her. Det er uden lyd på. Jeg synes, de første år, der kan man komme ind under. Mm. Nej, det har du ikke prøvet før. Nej. Nå, hvem bliver den heldige med spanden i dag? Det gør du. Nej. Det må være jeres to, I er ikke våde. Jeg er mega våd. Hvorhen? Så ser vi det godt her. Rip, rap og rup. Nej! Rap. Nej, ikke nej. Jeg vil gerne lige snart have drejet lidt rundt. Hvem har våget? Så. Hvad? Ej, pis. Nej. Nej, jeg vil ikke have den. Jeg beklager, men jeg tror, det går den forkerte vej. Nej. Det var sgu da. Kom så.